Vi skal bevise både A og B. Vi har først A her, som er y2 minus y1 og x2 minus x1. Vi skal finde delta y, som er y2 minus y1, og vi skal finde delta x, som er x2 minus x1. Punkterne skal nu sættes ind i form af f. Vi har så først x1 og y1, og så har vi x2, og vi har y2. Så når punkterne er sat ind, så vil det se sådan her ud. F af x er lige med ax plus b. Vi har så y1, og vi har y2. Ved y1 vil der stå f af x1 er lige med ax1 plus b. Og ved y2 vil der stå f af x2 er lige med ax2 plus b, fordi vi har både 1 og 2. y2 og y1 vil komme til at stå 4 gange. Først vil vi have ax2 plus b minus ax1 plus b, som står i parentes. Vi vil nu ophæve parenteserne, så der står ax2 plus b minus ax1 minus b. Nu står der plus b minus b, det vil sige, at b'erne forsvinder. Så derefter vil det komme til at se sådan ud. Der vil stå ax2 minus ax1. I den næste vil der kun stå a og så x2 minus x1 i parentes, fordi vi sætter x'erne ind i parentes. Nu skal det til sidst deles med x2 minus x1, så det bliver sådan her. Vi skal nu bevise b, så først har vi y1 minus ax1, eller også kan b være y2 minus ax2. Punkterne skal nu sættes ind ligesom ved a, så vi har x1, y1 og vi har x2, y2. Det vil se sådan her ud. Fx er lige med ax plus b. Nu vil vi ligesom ved a have y1 og y2. Her ved y1 vil der stå fx1 er lige med ax1 plus b, og ved y2 vil der stå fx2 er lige med ax2 plus b. B skal nu isoleres, så derfor har vi y1 er lige med ax1 er lige med b, og vi hører y1 igen, som er minus ax1 er lige med b. Derefter har vi y2, som er ax2 plus b, og y2 igen, som er minus ax2 er lige med b. Så på den her måde har vi bevist b, sådan her.